Det, jeg er gladest for ved min uddannelse, det er, hvordan jeg kan tage min hobby med ind i min skolegang. Fordi man bare elsker idræt. Jamen, HumSAP er fællesskab, det er bevægelsesglæde, nysgerrighed. Ja, det skulle jeg lige til at sige. Det er en nysgerrighed på samfundet og aktuelle problemstillinger og rigtig mange spændende aktører, som man kan samarbejde med, om end det er foreninger, organisationer, kommuner. Det er super fedt, at der er den her kobling mellem teori og praksis hele tiden. At vi får lov til at bruge den teori, vi får i undervisningen, til at undersøge problemstillinger i samfundet. Og så kan man gå direkte ud og finde de her problematikker og bruge teorien meget, meget flydende. Man kan bruge vores uddannelse til ekstremt mange ting, og det er også det, der faktisk gør det sådan lidt svært, lige hvor man skal kigge hen, fordi at der er så mange muligheder. Man kan både undervise, eller man kan gå sådan ledelsesvej, konsulentvejen, arbejde i nogle idrætsorganisationer. Men det kan også være organisationer, som ikke rigtig har idræt som primær fokus, men som kan se potentialet i bevægelse. Jeg blev færdiguddannet for nylig og startede i Danmarks Idrætsforbund, mens jeg skrev speciale. Det var faktisk blandt andet gennem nogle kontakter, som jeg har skabt i løbet af min studietid. Jeg har taget min våddragt med, fordi den symboliserer lidt det mod, man opbygger gennem studiet, og egentlig også det skjold, som man får med i bagagen. Jeg har taget de her bolde med, fordi at der er mange bolde, man kan gribe på idrætsstudiet, eller på den humanistiske samfundsvidenskabelige kandidat. Imponerende. Det er karakteristisk for en, der læser HumSAP, at det er en, der er aktiv i sin hverdag, en, der kan lige have det sjovt, en, der søger fællesskaber. Men jeg synes faktisk også, noget af det vigtige er, at man bliver ikke bedømt på, om man så er god til at lave sin idræt. Det er ikke det, der betyder noget, men interessen for, hvad der rører på sig i idrætsverdenen og sådan samfundsproblemstillinger, den er central. Altså så sådan en nysgerrighed på mennesker og en nysgerrighed på samfundets problemstillinger, det tror jeg kendetegner en idrætsstuderende.